Velkommen til introvideo fra Fysional omkring arbejdsbord og tilpasning. Jeg har her fremsøgt en given patient. Jeg står på arbejdsbordet. Arbejdsbordet er i Fysional ting som behandlerens arbejdsplads. Det vil sige, det er her, at man som behandler nemt kan overskue sin patient, sin klient. Man har overblikket over de fund, man har gjort sig i undersøgelsen. Man har overblik over patientens data, de journalnoteringer, man måske har gjort sig gennem tiden. Har man brugt smerteniveau indikation, så har man også en visuel graf på dette. Man har måske indtastet en plan for noget behandling og en diagnose, og disse overskrifter, bokse, er det, vi har at finde på arbejdsbordet. Det er også de samme overskrifter, vi finder i den grå kasse foroven, på nær de to sidste, som er genveje til MDT-forms og en oversigt over måleredskaber, tests, som anvendes inden for fysioterapi. Der er ingen behandlere, måske arbejder på samme måde, eller har brug for de samme redskaber i sin hverdag, har Fysional den mulighed, at man kan tilpasse arbejdsbordet til netop en selv. Det gøres i venstremenuen under indstillinger, tilpasse arbejdsbord og undersøgelse. Trykker jeg på den, ser vi, at i venstre hjørne af hver kasse på arbejdsbordet fremkommer en lille grøn markering. Nu kan jeg til- og fravælge, hvilke bokse jeg ønsker synlige. Det kan være, at jeg som behandler ikke gør brug af disse bokse. Når jeg har til- og fravalgt, hvad jeg ønsker, trykker jeg på den røde kasse foroven, og systemet gemmer nu mine valg. Jeg står tilbage på arbejdsbordet, og arbejdsbordet er nu skræddersyet til mig, hvor jeg kun har de synlige overskrifter, kasser, som jeg bruger i mit daglige arbejde. Jeg kan til hver en tid gå tilbage i indstillinger og tilpasse arbejdsbord undersøgelse, og vælge en boks til og fra igen, og på den måde skræddersy systemet igen.